Hey YouTube. Jeg har lige lavet en med med 2 minutter. Nu skal jeg lave med Smart Moving. I går ind i det link, som jeg har sendt. Eller det står også her. Jeg har lige skrevet her. I kan først ind på den her, bare for eksempel. Det der. Sådan her først ind på det her. Player app, trykker download, det har jeg også gjort. Det har jeg gjort. Og så går jeg ned på det andet link, jeg har sendt. Jeg sender dem altså bare i rækkefølge. Jeg gider ikke skrive, vi skal bare downloade dem alle sammen. Det burde det være i hvert fald sådan her. Så tror jeg, så download den igen. Og så, nej, jeg gider ikke der. Går vi ned i det nederste her. Nej. Går vi ned i det nederste. Kopierer det. Sætter det her ind i. Og så downloader jeg så på det. Men så når jeg downloader det her var lidt svært, så det linkede jeg bare ikke til noget i description. På Minecraft der. Jeg lavede bare lige næsten Mediafire download. Det er lige meget. Men ja. Så går jeg så ud af jeres netværk her. Når jeg har gjort det, så ligger så har jeg så lavet mods mappe, som jeg lige flytter til skrive på her. Der ligger alle de her, og jeg har brugt stadig 7 zip. Gå ind i jeres mus. Procent, ligesom hernede, ligesom sidste gang, står der app, data, procenttegn, ligesom det. Sådan er det. Så går jeg ind på Minecraft, bin, Minecraft, og så åbner jeg den med WinRAR, hvis jeg har det. Jeg har så det her, jeg bruger 7 zip, så går jeg op i Player App. Hvis der burde ligge sådan en meta-inf, hvis I ikke også har downloadet nogle andre mods på. Og så åbner jeg den, og så bare tjener jeg bare alt det her. Og så fucker den lige lidt. Og jeg trykker jeg bare ja, sådan. Går herover. Jeg tager jeres Forge 7 zip. Og så åbn. Kopier. Nej. Eller kopier. Så det her. Og så bare derop, og så kan jeg kopiere alt. Sorry. Så går jeg bare herop. Kopierer alt ind igen. Men den havde så ikke kopieret det før, fordi jeg var så fucking dum. Eller hvad? Kunne man til at putte ned i? Nej, det er lige meget. Og så ind i Smart Moving. Det her er lidt fikst. For jeg skal gå ind i den der... Det er den... Lige... Den der hedder... Det er ikke den der hedder modloader, for den har vi ikke. Men den her, så går jeg ind i åben. Og så bare kopier. Nej, skriv. Bare træk det. Sådan. Så går jeg herind. Går ind i Minecraft. Åbner den. Og så burde det faktisk gøre det. Så går jeg ind i single player, new world. Jeg kan ikke så meget af det her endnu, men det er i hvert fald på nu. Det kan I også se, når I svømmer her. Når jeg lige dykker. Sådan her. Så kan I se, svømmer sådan her. Jeg burde nok sætte mig ind lidt med det her mod, når jeg downloader dem. Men Smart Moving, det har jeg altså ikke. Det må jeg så selv ligge og rode med. Jeg synes, det er smart nok at få det ind foran, så det er bare... Ja, men du kan også en til ting. Hvis du har sat den sprint ind i control, så den der hedder sprint, den kan vi sætte til R. Det bliver bare super hurtigt. Du kan godt bruge det på server, hvis server ikke har anti-cheat på. Og du kan også en anden ting, hvis du lige prøver så. Fordi kan man give her. Tag dem her frem, og så bygge op af her. Gå lige af her. Og så også den nye Superman. I am the king of the world. Lige kig på mig sådan her så.
Der kommer nogle ret fede detaljer med. Prøv at se, hvis du bare kigger, så kan du kigge op. Du behøver ikke engang trykke på memo mere. For godt. Fuck. Du skal lige have kunne holde fast i dem. Fuck. Jeg tror lige også, der skal være... Skriv. Prøv at se her, og så hvis vi lige fjerner det hernede. Så kan du... Burde du godt kunne det her. Kan lige options, controls, grab, L-control. Og så kan du se, du kan faktisk komme op og gå på der. Så lige, så der her. Pis. Gør herned. Og så op, og så. Prøv at se, du kan komme op og kravle på der. Og så kan du også hoppe 2 blocks. Jeg tror ikke, du kan hoppe 3, men prøv at se, du kan. Hvis du holder shift i bund, og så memo, så kan du have med op. Så kan du faktisk også komme en til. Prøv at se. Det her kan du. Du kan alt muligt med smart moving. Det her kan jeg ufattelig godt lide, den her flyvemåde. I am the king of the world. Støtdøk. Kan bare svømme ud og så op. Så styrer det til. I am the king of the world. Støtdøk.